som en ikke ting kan være nyt for alt det var gennemgået, og en eventuel plan måske var lagt, hvis det var, som man troede det var, så gik man videre til undersøgelsesstuen. Her foregik alle undersøgelserne. Patienten kom ind, og som I kan se, er der et forhæng, hvor man gik ind og tog det tøj af, man var nødt til. Og hjælp, så blev man hjulpet op af vindfæld på lejet. Det vil sige, at man gik først op på en lille taburet, satte sig på kanten og læste ned. Det var helt enormt, hvad man kunne komme for her. Der kunne jo være blødningsforstyrrelser, der kunne jo være